Hej alle sammen, i dag skal vi spille fodboldkamp. Så. I dag skal vi spille fodbold, som sagt, men vi skal spille kamp. Men det blæser en lille smule, så hvis I hører noget blæst, så er det fordi det blæser, okay? Fuck. Det var jeg ikke lige klar på. 1-0. Okay. Til Team Ask. Shit! Og 0 til Team Mikkel. Woo! Vi vandt igen. Oh shit. Fuck. Fuck. Nej! Ja. 2-2. Prøv at se ham derovre. Han tror, han er så sej. Nu er han så sej. Nu fortæller jeg lige noget, der skete i går med min ven her, mig og min bror og hans bror. Det der skete, det er, at vi blev troet af andre, Og de kastede æg efter os. og alt muligt, og de sagde alt muligt sådan øgenavne. De sagde Vicky Pigget og alt muligt. Og fuck jer. Og så sagde de også, at vores mødre godt kan lide at fuck andre. Er det ikke rigtigt? Det siger man ikke, men ja. Men